Jeg hedder Susanne og kommer fra Middelens og vil i dag gennemgå vores nye nordiske øjenplejeserie EYES. Middelens har faktisk over 20 års erfaring i at distribuere tørre øjneprodukter. Og den erfaring har vi selvfølgelig brugt. Og så har vi også været ude, og her kommer der lidt omkring, hvordan vi har valgt det her ud. Vi vil rigtig gerne have noget med naturlige ingredienser, så det både er bæredygtigt og kvalitet. Vi har også været ude og læse og undersøgt omkring ny teknologi og forskning på området. Vi har været ude, og selvfølgelig vil vi have noget, der er klinisk testet, og dokumentationen er i orden. Og så vil vi være ude og snakke med eksperter og førende producenter i Europa. Og vi har selvfølgelig vil have noget, der var uden konserveringsmiddel og fosfater. Og så kan jeg allerede sige, at der er ret stor tilgængelighed allerede for produkterne. Og det er jo rigtig dejligt. Vi har fået det ind på alle apoteker i Danmark. Nogle har valgt at tage det ind frivilligt, men jeg kan se, at der er rigtig mange, der kommer rundt, der allerede har taget det ind på hylden, og det er jo fantastisk. Og så er der faktisk også enkelte øjenlæger og enkelte optikere, der allerede er begyndt at sælge det. Og det ser altså sådan her ud, denne her lille familie med tørre øjneprodukter. Og vi har jo virkelig gjort meget ud af at skulle også vælge nogle produkter, der ligesom tilfører markedet noget helt nyt. Og først vil jeg gerne lige fortælle lidt omkring tørre øjne. For det er jo sådan, så de her patienter, de bliver simpelthen ved med at stige. Og det er der jo rigtig mange årsager til. Vi bliver ældre. Med alderen får vi tørre øjne. Med alderen får vi sygdomme, der giver tørre øjne. Og vi får også mere og mere grå stær-operationer. Det giver også tørre øjne. Det gør laser også, men det er typisk sådan lige mange gange en periode. Og så sidder vi rigtig meget ved skærm, så det er jo ikke bare mig, os der er over 50 år, der lider af tørre øjne. Det er absolut også unge mennesker, for når man sidder ved en skærm, så blinker man ikke så meget. Og det gør altså, at der kommer noget ustabilitet i vores tårevæske. Vi tager også mere og mere medicin med alderen, men der er selvfølgelig også unge mennesker, eller yngre, der også tager medicin, aknebehandling blandt andet, sukkersyge, men der er rigtig mange af forskellige præparater, også med alderen, der giver tørre øjne. Så er der kontaktlinser. Selvfølgelig er kontaktlinser blevet meget bedre, men stadigvæk kan man altså godt opleve meget tørre øjne i forbindelse med kontaktlinser. Og en anden stor årsag er helt sikkert også, at man har fået meget mere fokus på, hvor vigtigt vores tårefilms sammensætning er i forbindelse med at beskytte vores hornhinde. Og det er også vigtigt her at være opmærksom på, at mange af dem, der har tørre øjne, er faktisk rindende øjne. Så det er ikke nok bare at spørge, har du tørre øjne? Det er også vigtigt at spørge ind til, har du rindende øjne? Så en god ting er altid vejleder til at sige, spørg jeres kunder, patienter, har du tørre øjne eller øjne, der løber i vand? Fordi så vil hver tredje, fjerde rent faktisk sige, ja, det har jeg. Og man kan sige, at tårefilmens opbygning, den kender de fleste. Hvis I kan se billedet nede til højre for mit billede, så er det jo sådan, så at hornhinden ligger uden på det farvede, altså iris. Og derude er der ikke nogen blodår. Så langt det meste næring kommer altså fra tårevæsken. Derfor er det så enormt vigtigt, at tårefilmen har en god konsistens. Det er vigtigt, hvis man har nogle tegn på tørre øjne, røde øjne, irriterede øjne, tørre øjne, øjne, der løber i vand, som indikerer, at der er en ustabilitet i tårevæsken, så er det virkelig vigtigt at gøre noget ved det her. Og men lige sådan kort, så har man jo det inderste mucinlag, som jo slimlag, der ligesom holder på væsken til hornhinden, fæstner det til hornhinden, og så har man vandlaget, som indeholder rigtig mange ingredienser, der er næringsstoffer til hornhinden, og som også virker immunforsvar udadtil.
Samtidig så har man det her fine lipidlag, der ligesom holder på det hele, og det er vigtigt, den er intakt, og den har en ordentlig tykkelse. Selvfølgelig er den meget tynd, men man skal stadigvæk have den jævnt fordelt over hele tårevæsken for at holde på væsken, så man forhindrer fordampning, fordi ellers så er det, de løber i vand. Og det er typisk rigtig mange af dem, der har ustabilitet i tårevæsken, har problemer her. Derfor har mange rindende øjne, hvilket de jo overhovedet ikke forbinder med tørre øjne. Man har lavet rigtig mange guidelines omkring tørre øjne, og det kan være meget kompliceret at gå igennem. Jeg har valgt at tage denne her tørre øjnes onde cirkel for det, der hedder TIFOS, som er en lidt uoverskuelig cirkel, men jeg synes, den giver god mening. Fordi jeg har sådan forenklet den lidt med at fortælle, hvad er det egentlig, der sker, når vi får en ustabilitet i tårevæsken. For eksempel hvis vi har siddet ved skærm i mange timer, eller får noget medicin, der giver tørre øjne, eller så videre, så videre. Fordi så sker der det, at saltindholdet og osmolariteten i vores tårevæske stiger. Og når den stiger, det kan vores celler på hornhinden simpelthen ikke tåle, så dehydrerer de, og så dør de. Og så kommer det til at se sådan her ud på det her billede, som I kan se heroppe til højre, der kommer frem her. Der kan I se, hvordan lipidlaget brister, og så fordamper væsken, og så dehydrerer cellerne, og så dør de. Og så hvis man kommer tilstrækkeligt meget af det her staining, kalder man det, så ser man ligesom gennem en materet rude, så kan man rent faktisk få nedsat syn. Og når de her celler dør, så får man også en inflammation på hornhinden. En del guideline nævner rigtig mange gange omkring, at tørre øjne eller ustabilitet i tårevæsken er faktisk en kronisk inflammation på vores hornhinde. Og så bliver der nedsat slimproduktion, altså det inderste, der ligesom fæster sig til hornhinden, og så bliver der bare endnu mere ustabilitet i tårevæsken. Så det er altså vigtigt, at man ikke bare har det er ikke bare nok at have en viskøs øjendråbe, der giver fugt. Man skal altså også gå ind og bruge nogle ingredienser, der går ind og hjælper på vores skader på hornhinden, altså gå ind og skytter cellerne og hjælper dem med at hele op, tager inflammationen, de her røde, irriterede øjne, og så videre, og så videre. Og så kan I se billedet her ned til højre. I kan se lidt af det, for jeg kan se, det skærmer lidt mit billede. Men der kan I godt fornemme det her. Her der har man farvet tårevæsken med noget, der hedder fluosin, og så kan man se de her huller på hornhinden. Og det kan være ganske meget, og det betyder altså, at nogen kan have nedsat syn, som sagt. Og det første produkt, jeg vil fortælle omkring ICE, er den her, der hedder ICE Plus. ICE Plus, den er til alle grader af tørre og irriterede øjne. Og den kan med fordel bruges før og efter kirurgi. Den har 3 ingredienser, som kroppen kender. Det er langkædet hyaluronsyre, som med vores erfaring er klart det bedste til at holde på fugten igennem lang tid. Så har den det, der hedder levocarnitin, som stabiliserer osmolariteten, altså saltindholdet i vores tårevæske, som jeg lige fortalte, typisk stiger, når man har lang tid tørre øjne. Og så har den en lille bitte smule zink, som går ind og forhindrer celledød og virker ophængende på de her celler. Det er super vigtigt, når man har tørre, eller i hvert fald en ustabilitet i sin tårevæske. Den er altså både går ind og fugter og smør og beskytter og genopbygger både tårefilmen, men også øjets overflade. Og det er meget vigtigt, at den kan begge dele. Man skal kun dryppe 3 til 4 gange dagligt. Langt de fleste kan klare sig med 3, for den er meget viskøs. Og trods det, at den er så viskøs, kan den altså bruges sammen med kontaktlinser. Den er selvfølgelig ukonserveret og uden fosfater. Og den næste øjendråbe, jeg vil præsentere, hedder Ice Protect. Og den er altså god til, hvis man også har rindende øjne, for så er der også indikation på, at der er noget med lipidlaget, eller irriterede øjne, allergiøjne. Men det kan også bruges til ganske almindelige tørre. Det kan også være nogen, der foretrækker det, fordi den har en helt særlig kombination. Den er også langkædet hyaluronsyre, som jo, som jeg sagde før, holder meget længere på øjet og er smørende meget længere tid. Så har den ud over det ektoin, og ektoinet går ind og hjælper på røde, irriterede øjne i forbindelse med tørre øjne, og også til allergi.
Og så går den ind og virker lidt som en crosslinking på vores lipid, så den også styrker lipidlaget. Så har den det her stof, der hedder carboxymethylcellulose, som man typisk omtaler CMC, som virker som sådan en sustain release, så man kun skal dosere 2 gange dagligt. Og det er jo revolutionerende for rigtig mange tørre øjnepatienter, at de ikke behøver at dryppe mere end 2 gange dagligt. Den måde, den virker på, er, at den binder sig til epitelcellerne på overfladen af øjet, og så går den ind og frigiver den her effekt over længere tid. Så den virker sådan lidt ligesom en depotpille, kan man godt sige, så man kun skal dryppe 2 gange dagligt. Og denne her kan også bruges med kontaktlinser. Og så er den selvfølgelig ukonserveret og uden fosfater. Og den næste, jeg vil præsentere, det er jo vores fantastiske renseserviet. Der er renseservietter på markedet, som er fantastiske. Vi har været ude og vælge en, som er lidt inden for nyere forskning, så den har nogle ingredienser, man har fundet ud af, virker endnu bedre. Og så er den også ekstra stor. Den er dobbelt så stor. Og den indeholder det, der hedder Euphrasis officinalis, kamille og hyaluronsyre. Hyaluronsyre, der er ligesom smør. Officinalis er det, man kalder øjentrøst, som man siden middelalderen har brugt til røde, irriterede øjne, har også en lille smule karkontraherende effekt. Og så er der en meget lille smule kamille, så lidt, så man burde ikke blive allergisk over for det i hvert fald. Men som tilsammen virker det som en fugtende og beroligende og bakteriehæmmende. Og det er jo fantastisk. Men man skal prøve den. Den er nem at åbne, og den er meget ekstra stor. Den kan bruges til tørre øjne, og til det her, når de mejbomske kirtler er lidt dysfunktion, allergi, øjenbetændelse, bygghorn, øjeninflammation, blefaritis, og rigtig gerne før og efter operationer. En god idé er at anbefale en 4-5 dage, morgen og aften, før man skal opereres. Den kan anvendes med kontaktlinser, og så er den altså som sagt ekstra stor. Den er konserveringsfri og fosfatfri. Og det sidste produkt af Ice, i hvert fald jeg vil anbefale, det er denne her Ice Night. Vi har solgt A-vitamin salve i mange år, og det er fantastisk til de her ekstra tørre øjne, der har virkelig ekstra tørre øjne om natten eller om morgenen, når de vågner. Vi har så valgt et produkt denne her gang uden lanolin, hvilket betyder, at flere kan tåle den. Vi har også valgt et A-vitamin retinol palmitat, som har et lavere smeltepunkt helt ned til kropstemperatur, og det betyder, at den fordeler sig hurtigere over øjet, og derfor kan man både bruge den til om dagen og om natten. Den kan altså behandle lipidmangel og ved MGD, når man har mejbomskirtel dysfunktion. Den beskytter og fremmer heling af øjets overflade ved skader, så hvis man har fået en rift på hornhinden, er det fuldstændig fantastisk at putte det her i. Og især om natten til at beskytte, når øjet sådan bevæger sig, og så når man åbner øjet om morgenen, så er det behageligt. Der kan bruges kontaktlinser efter 30 minutter, så den slører altså ikke mere end cirka 20-30 minutter, så man kan altså bruge den i løbet af dagen. Ikke mens man har linser i øjnene, men man kan bruge linser efter en halv time. Den er altså lanolinfri, konserveringsfri og fosfatfri. Og den sidste, jeg vil anbefale, det er vores øjenmaske Medipearl, som jo både kan bruges kold og varm. Man bruger den typisk, hvis man har mejbomskirtel dysfunktion, blefaritis ved bygghorn, tørre øjne, forkølelse, bihulesbesvær. Og man kan opvarme den i mikroovnen, og man kan faktisk også opvarme den i vand. Det tager selvfølgelig lidt længere tid, men hvis man nu ikke har en mikroovn, den er nem at vaske af med vand og sæbe, så den er steril og klar til brug næste gang. Og man kan også bruge den til kold. Det er der rigtig mange, der har gjort efter øjenlågskirurgi. Er der rigtig mange af mine øjenlågskirurger, der anbefaler den til det. Og den kan man sagtens tage direkte fra fryserne på øjnene. Det kan godt være den allerførste dag, hvor man er nyopereret. Det kan være rart at have en lille serviet nede under. Men ellers så er det altså, man kan sagtens have den direkte på øjet. Den er også god til hævede øjne, trætte øjne, hævede øjne i forbindelse med allergi, røde øjne, og nogle enkelte bruger den rent faktisk også til hvis man har hovedpine.
Men det er altså vores serie, og I er selvfølgelig, det er her, den ser ud, hvor man kan se i forhold til hvis man har lipid, jamen, så skal man op i Protect, så vi kan se, hvordan det sådan ligesom er fordelt. Og hvis I ellers har nogle spørgsmål, så er I velkommen til at kontakte mig. Jeg kører over på Sjælland og Øerne, eller min kollega Helle Ejs, som kører over i Jylland og på Fyn. Så rigtig god dag, og glæder mig rigtig meget til at komme ud og høre nogle gode tilbagemeldinger. Og hvis I ellers mangler noget, så kontakt os enten på mail eller ring til os.